Nu ønsker Arena, at vi er klar til at få de to hold på banen. AaB's indløb er sponsoreret af Exact. Anfører for AaB, Rasmus Dyrks. Aftens kamp bliver ledt af dommer Kjeld Hansen, linjedommerne Lars Rix og Torben Jensen, samt fjerde dommer Andreas Knudsen. Vi ønsker rigtig god kamp. Hey,